Jeg så en parfumereklame, hvor der sidder en dame i et slot bygget af is. Fordi at der bor kvinder. Så matcher det nok jeres hjerte. Ja, det kører mit forhold. Det gør det virkelig. Og så sidder hende her dame så og spiller, altså, og alt er bygget af is, skal lige sige. Hun sidder på en isblok, det er jo bare blærebetændelse lige der. Det er jo bare dumt. Hun sidder så og spiller skak med en ulv. Så der sidder en ulv og spiller isskak med damen, og så spiller de lidt. Og så har hun også sådan en stor pels på. Og er det ikke rimelig provokerende at sidde i en pels, når man spiller med et dyr? Så den bare kan sidde helt fornærmet. Oh, you didn't do that to my mama, bitch. Fordi sådan snakker ulve. Og så spiller de lidt videre, og så bliver skærmen rød, og så kommer navnet på parfumen op, og så er der så en sensuel kvindestemme, som hvisker. The new fragrance from Lacoste. Så sidder min kæreste, det er så meget mig. Hvordan skal jeg tolke sådan en reklame, når jeg er vant til sådan noget? Køb, X, få, fisse. Hvordan skal jeg tolke det her?